Ja, lukker det nu. Nå, må lige se. John Dine. Ja, ja. Jeg ringer til dig i morgen. Hvor er det egentlig Og Shaban. Shaban! Ja? Ja. Hvorfor tror du ikke, jeg får det? Det er en af de ting, du kan regne med. Og så blev der scoret til 1-0, og det blev scoret nummer 19, Mohamed Shaban Hussein. Ja. Det er sådan mange år siden. Kom så! Kør Shaban! Ja, der må! Røgvild. Oscar, tager du med? Går nummer 13, Emil Elmark, og ind kommer nummer 24, Daniel Larsen. Sådan, Jack! Godt spillet. Og så blev der scoret til 3-0, og det blev scoret igen af nummer 19, Shaban Hussein. Yes! Sådan, Shaban! Der er i hvert fald ikke offside. Sådan, så der kasse! Ja, det var det. Og så blev der scoret til 4-0, og det blev scoret af nummer 18, Jack Castellines.